Hey, Søren Reif her, og jeg skal i dag tale om kombinationen af overdrives og kompressorer, og hvad der sker, når man sætter dem sammen, hvordan de påvirker hinanden. Jeg har jo allerede lavet et par videoer om kompressoren. En, hvor jeg sådan viser nogle typiske scenarier, nogle typiske guitarroller, hvor jeg vil have kompressor på, og hvor meget det gavner lyden der. Og en anden en, hvor jeg gennemgår, ligesom, hvad jeg lytter efter, når jeg skal indstille kompressoren, og hvad de forskellige knapper egentlig gør og sådan noget. Jeg har også lavet adskillige videoer om mine overdrives i forskellige sammenhænge, så det vi skal kigge på her, det er altså, hvordan de påvirker hinanden med de indstillinger, som jeg normalt ville have, hvis jeg skulle bruge dem hver for sig også. Og de kører gennem en Mesa Boogie-forstærker, som egentlig komprimerer eller tilfører noget overdrive til lyden. Den er sat til at være dejlig varm i lyden, men også meget neutral. Hvis vi starter med at lytte på, hvordan min guitar lyder helt clean ind i ampen, kan man sige. Jeg kører single coil på den her lige nu, og det er de her to sammen, som er sådan lidt strat-agtigt. Sådan lyder det. Og hvis jeg så sætter kompressoren på, og så hvis vi så starter med min Euphoria, som er den første overdrive, vi kigger på, den er sådan meget transparent, meget responderende på, hvor meget input den får. Så derfor så bliver det sjovt at se, hvordan den tager imod den her kompressor. Vi hører den lige først, Euphoria'en bare alene. Du kan høre, der er ikke super meget skrald på, men du kan høre, at det der kommer mere, jo hårdere jeg slår an. Hvis jeg så sætter kompressoren på inden den her Euphoria, holder stadigvæk single coil mode, så lyder det sådan her. Man kan høre, at lyden ændrer sig ikke nævneværdigt, men der kommer generelt mere skrald, mere overdrive hele tiden. Og der kommer lidt mere fylde og lidt mere sustain, for det er jo det, kompressoren egentlig gør. Men du kan sikkert også høre, at forvrængningsgraden ændrer sig lidt mindre, fordi der bare generelt kommer mere input. Og så er det jo interessant, fordi det er uden kompressor. Hvis jeg nu siger, nu går jeg ned og har den samme indstilling her, men vælger, at det skal være, som om det her er en humbucker, så kan du høre der, at der er, så er forvrængningen allerede mere konstant, fordi at som humbucker, så sender den mere signal ind i min overdrive. Hvis jeg nu går ned på den her som humbucker, og så prøver at sætte kompressoren på der. Og uden. Det giver lidt fylde, det giver en lille smule mere drive, det giver lidt mere sustain. Det er meget behageligt at spille med, men det er ikke sådan en kæmpe forskel, fordi der allerede kommer mere output for den her humbucker. Nu går vi tilbage igen til single coil, og så prøver vi med min plexi drive, som er sådan lidt mere hængekøj, plejer jeg at beskrive den, at den mangler lidt i mellemtonen, der er lidt mere bund og top, og så vil vi se, hvordan den tager sig i forhold til den her kompressor. Og hvis vi gør det samme med at sige, nu går vi ned og siger den her som humbucker, uden kompressor og med kompressor. Man kan stadig høre, der kommer mere fylde, der kommer mere sustain, men igen, når jeg allerede har valgt humbuckeren, så er det mindre markant, at kompressoren kommer på. Hvis jeg så siger, nu tager vi min gamle OD1 Boss Overdrive, som er mere vintage, og som måske er knap så, den er stadig dynamisk på sin helt egen måde, men alligevel, den er dynamisk, men forvrængningen er mere konstant i den her. Så
prøv at sætte kompressoren nu. Og uden. Og med. Der synes jeg, det gør måske knap så meget, fordi at den er ikke lige så responderende på det her med inputtet. Hvis vi slår kompressoren fra, og jeg går ned og vælger den her som humbucker. Og så med. Og så. Det gør stadigvæk noget, det giver lidt mere sustain, det bliver lidt lettere at spille, det er jo tit det, en kompressor gør. Men jeg synes ikke, at forskellen er ligesom mærkbar, når man spiller med det, fordi at den allerede har noget drive, ligesom hele tiden noget kerne. Og hvis man siger, altså en overdrive gør jo i virkeligheden det samme, som en forstærker skal gøre, når den virkelig, når rørene de er nået langt over grænsen, at den begynder nemlig at presse rørene og lave den her overdrive, men det betyder også, at det begynder at komprimere. Så hvis vi tager sådan en som en Friedman, en moderne overdrive, som lige på grænsen til egentlig være en distortion, der er virkelig meget gain i den, og sætter endnu igen her i single coil mode, og så vil der Friedmanen. Og så med overdrive, eller med kompress. At det er meget interessant, fordi den komprimerer allerede så meget i sig selv, så det at sætte overdriven inden, det begynder nærmest at føle som om, at attacket forsvinder, og det er egentlig ikke særlig rart. Og til gengæld kunne jeg høre, at selvom jeg ikke spiller særlig højt, kunne jeg høre, at der allerede kommer meget mere sus, fordi kompressoren ligesom står og skal hæve alt det der er stille op. Det vil den gerne hjælpe. Så det betyder, at der kommer meget mere sus, og meget mere støj, og meget mere brum. Hvis jeg havde stået et sted og spillet højt, så ville jeg sikkert også begynde at opleve seriøse problemer med noget feed, fordi den ville stå også og presse nogle ting i bunden. Hvis nu prøver at sætte den til bridgen og som humbucker her, uden kompressor. Og så med kompressor. Igen. Altså det giver noget mere sustain, det giver noget mere fylde. Jeg må indrømme, jeg tror ikke, jeg vil bruge det, fordi det bliver for meget, det bliver alligevel for massivt, men det er jo igen andet på, hvilken stil og hvilken sammenhæng man bruger det. Men der er ligesom, der er overdriven allerede så massiv i sig selv, så der synes jeg nærmest bare, det bliver en ulempe. Hvis vi så siger, at det kunne være meget sjovt at sige, jamen nu har alle de her eksempler, det har været kompressoren inden, og hvordan det påvirker driven, og hvis man skulle konkludere noget ud fra det, så kunne man i hvert fald sige, at hvis du har en guitar, hvor du kan skifte mellem single coil og humbucker, så ændrer det selvfølgelig noget ved lyden, hvis single coilen sidder her og humbuckeren sidder her. Men det at skifte fra en single coil til en humbucker betyder, at din overdrive allerede får mere input, så der vil en kompressor gøre mindre. Hvis du til gengæld ikke har humbucker på din guitar og gerne vil have noget mere fylde, har en single coil indstilling, du gerne vil bruge og gerne vil have noget mere fylde, så kunne det være rigtig fedt at sætte den her kompressor på, som vil give lidt mere input, vil give lidt mere mad, vil gøre, at din overdrive bliver lidt mere intense og fyldig i lyden, men det vil også gøre, at din overdrive bliver mindre dynamisk, altså mindre responderende på hvor hårdt og blødt du spiller. Forvrængningsgraden vil være mere konstant, så det vil hive dem lidt mere over i det, jeg tit opfatter som regulere distortion, fordi i mine ører, så synes jeg, at distortion er mere konstant, hvor overdrive er mere afhængig af inputtet, men det kan man snakke rigtig længe om. Der er mange aspekter af det. Og man kan i hvert fald sige, at hvis du har muligheden for at skifte til single coil til humbucker, og du har en overdrive, der virkelig allerede laver meget, så vil en kompressor inden, det vil faktisk ikke være. I min optik vil det ikke være optimalt eller noget, der sådan ligesom gavner. Hvis man til gengæld siger, at man har en overdrive, som f.eks. igen den her Euphorian, som er sådan ikke særlig voldsom.
Hvis det sådan euforien lyder alene, så kan vi prøve at sætte kompressoren til. Og så kunne det være sjovt at prøve at sætte kompressoren efter i stedet for. Så det vil sige, at den, jeg får ikke mere drive, men alligevel den samler lyden på en anden måde. Hvordan lyder det? Og det har jeg heldigvis mulighed for at gøre her. Og sige, at nu er det her loop, som kompressoren sidder i. Det vælger jeg, og det vil have til overside efter det der i stedet for. Så går det et lille sekund, så er den klar. Så lyder det faktisk sådan her med kompressoren efter. Så der kommer noget af den fylde, som kompressoren gør. Der kommer noget mere output, fordi der er kompressor på. Men til gengæld forvrængningsgraden, den afhænger igen meget af, hvordan jeg spiller, fordi at den første, der sidder der, det er overdrive, det er den, der ligesom reagerer. Nå, nu får jeg meget input, ergo begynder jeg at forvrænge mere. Nu får jeg knap så meget input, så bliver jeg mere ren i det. Og så kan man sige, så kompressoren hjælper med at sørge for, at peaksene bliver lavere, og det hele det høres bedre. Hvis jeg nu lige her til sidst siger, jamen nu tager jeg det uden kompressor, og er nede på humbucker her. Og så sætter jeg kompressoren på, men efter overdrive stedet. Og uden. Der kan I høre, der er det i hvert fald sådan, som jeg hører nu på det her højtaler, at der er selve forvrængningsgraden ikke anderledes. At der er det mere det samlede output, der måske bliver ændret lidt ved, at der kommer kompressor på og samler det. Men forvrængningsgraden og lyden er ikke anderledes. Og at der allerede kommer meget input ind i overdriven, der gør, at forvrængningsgraden også er mere konstant i forhold til, hvis jeg var oppe i noget single coil. Så der er på den, når man sætter den efter der, så er det sådan, som man egentlig også ville gøre, hvis man var ved at indspille et album, og man indspillede noget med noget forvrængning på, så kan det godt være, at man egentlig satte lidt mild komprimering på nogle af de her ting, som allerede var lidt, der var lidt skrald på, og der var lidt overdrive her og der, men for at samle lydbilledet lidt sådan, at tingene de blev lige hørbare, uanset hvor dynamisk man spillede. Jamen, jeg håber, det her har givet lidt inspiration til, hvornår du skal gå på jagt og prøve at sætte en kompressor inden din overdrive, så hvornår det måske ikke er så hensigtsmæssigt. Og så håber jeg, at du synes, det er inspirerende, og at jeg kunne lokke dig til at abonnere eller kommentere de her videoer, fordi det er super fedt med kommentarer og noget vidensdeling. Jeg vil blive rigtig glad, hvis jeg kunne lokke dig til det, og rigtig glad, hvis jeg kunne lokke dig til at abonnere. Det betyder rigtig meget for mig. Og så indtil næste gang, så håber jeg bare, at du får det helt fantastisk. Helt så længe herfra!